Husk at like alle mine film ude på YouTube. Helt op på 12.000 like, og jeg vil blive rigtig glad. Hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener lige med det samme, når I får tid til det. Og så får vi lige Isabella og Freja med igen. Sådan der. Og så får vi Bella, mit marsvin, med. Så får vi lige Isabella og Freja med igen. Lidt mere med.